Mads Hermansen med lang bold og mod Kvistgården. Pillet fint. Den her advarsel, Andersen. Karl med muligheden, og det er en klasse redning af... Vi har tørret alligevel. Radosevic, og den brækker den lige. Fantastisk redning af Hermansen. Det er, stikker den her ind mod Miller. Dufter lidt af fight den her, men det er ikke vinket. Og lige ind på Hermansen. Jo ned, og målet er tomt, og så når han op og redder den der. Det er jo helt grotesk. Ja, det glemmer det kombinationsspil her, Bonde, og så forsøger han at løfte den krudt. Monterer sig og prøver selv. Ja, Hermansen. Den her profetiske fødder, Bellio. Ikke for afsluttet. I stedet her, Hermansen, der igen leverer. De er til flade. Lucic. Vige Christiansen. Ikke op og slå til overliggeren. Muskovic. Sådan. Ytkær. Tilbage til Kolo. Afslutning! Overlæggeren! Får han lige god mulighed, og der stjæler de den altså højt. Ja, der er kvalitet i det venstre ben. Hvilken afslutning og hvilken redning. Fantastisk. Lad os lige se den her igen. Hernede fra. Ja, bliver den lige rettet. Ja, det er for lige. Glimmerne Kolo ind i strafbarfeltet. Kolo. Og så det er en stor mulighed! Nu kan jeg... Står det helt rigtigt sted, også for at afslutte fint. I lange hjørne med en vilken redning. Se, den tur han også tager. Ja, prøv at se her. Det er med det yderste af tæerne. Op til Adam Sørensen. Sørensen ind mod Saber Magnus. Oj, ja. Magnussen, og det bliver så foran altså en god bue på den. Det er træt. Olsen. Gruppe. Og hovedstød, ikke så tosset. Glimrende hovedstød. Ind. God reaktion fra Hermansen. For stolperne og derfor hjørnespark. Det er Lauritsen, der stiger til værs. Og tester Mads Hermansen. Er det godt læst, Mads Hermansen? Hurtig reaktion. Og det var noget af det, man får med Mads Lauritsen. Altså, han er endnu mere hovedstøds stærk. Også større og stærkere end Salatel. Den her gang med en knæ eller støvle, eller hvordan han nu fik ekspederet den mod mål, skinneben. Ja, den her gang med Gammelby. Mortimer lægger den til Sambudek. Her kommer han. Og fremragende målmandsspil. Ja, det er Hermansen.
Junior ind i strafbarfeltet, ingen går til ham, og så kan han jo lige så godt sparke den. Og så hvor passiv han er. Altså det løb indenfor, han er jo samlet op, så han kan jo sagtens møde Bernardo Junior. Hjørne sparket ind og skruet. Said holder den inde, og så en kæmpe mulighed. Hermansen kommer ikke noget flag. Nej, der er ikke noget. Nej, den skal han score på, men... Nej, det skal han. Fænomenal redning af Hermansen. Den lader han så bare tre af i træk. For egentlig taget den meget godt ned. Og her kommer han så lige ud med en gør sig bred. Så er reaktionen stærk, ikke? Jo. Godt spillet. God vending af Kinde ind over. O'Day! Kom med mulighed og en god redning. Hjørnespark. Fremragende Randers angreb, men lige så fremragende indgreb fra Hermansen. Negativ fra Kinde. Ja, han har set, at han lægger sig i ryggen på Kjempe derovre. Kjempe holder for stor afstand, synes jeg, til... Ori snitter den i. Bum, så falder den ned. Mangler lige den sidste tekniske kvalitet. Kammerater får den godt med og vinklet ind, og det er rigtig godt angriberspil, det her, og det er en god redning. Det er klasse aktion af begge spillere involveret her. Den måde Kammerater tager den med. Svær bold at behandle i feltet. Bum, og kommer ind der til en afslutning også. Fint og hurtigt reagerer da med Hermansen. Tobias Mølgaard. Ind mod Haugen fra Jan Bisek. Grania na pozycję właśnie już w obrębie 16. Luis Mata teraz sprytnie zgiódł rybala dośrodkową, ale spokojnie Macke. Połowa, to nie jest już wyrównany pojedynek. To jest zespół Pogoni, który w tym... Zobaczmy. Jest Zachowicz na polu karnym. Kapitalnie Hermansen. Adam Sørensen med. Nu skal der fyldes på i feltet. Mads Hermansen kommer ud og... Hver given lejlighed nu. Hermansen skal ud. Kommer det også ud, så er der altså et tomt mål bag. Hvor skidt det her. Det sætter en fantastisk kontramulighed i gang, men Mads Hermansen kommer hurtigt ud af sit mål. Ja, det er stort. Også derfra, den skifter to til her. Mads Søndergaard er klar til at komme. Det er en god aflevering, der bliver sendt afsted der, men også godt læst af Mads Hermansen. Det er en farlig bold, der bliver sendt afsted der. Bisek. Hey. Med sin ny venstre side fra Viborg, med en Jempe derude, Mads Lauritsen, og så Mads Hermansen, der ligger og laver lækre ting. Hold da, og så laver han skævert.